Hej alle sammen og velkommen til den her video lige nu, og jeg er på Ros Torv med min smukke datter Stine. Og vi skal rigtig hygge Stine, ikke? Jo. Det er også lang tid siden, vi har været på ferie, så nu har vi bare rigtig veninde. Stine er min bedste veninde, selvom det også er min datter. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Dine overvejer så meget at købe den her. Men det er mere det der med, at jeg mangler til pasta, og der er låg på, og 350. Det er da heller ikke dyrt, vel? Nej, jeg ved ikke. Altså, jeg tror selvfølgelig, det er ret mærke der. Det er bare det der, ja. Du kan finde noget billigere, så bliver sådan kager og alt sådan noget, ikke? Det var bare fordi, jeg så en på TikTok, og hun havde bare styr på alt. Jamen, hun havde pasta, så havde hun noget med... Det jeg tænker mig, det er, at for mig, det, jeg kan jo bedre lide nogle lidt større nogen, så det spørgsmål om, jeg har jo ikke rigtig plads til det, fordi du kan jo ikke engang have en brugs pasta ned i sådan en, så skal du alligevel have en stund siden af, så jeg kan jo bedre lige at købe... Større ting, det har du ret i. Fordi det er derfor, jeg spurgte, hvad du skulle have i. Ja. Altså, nogle gange det er dumt også, at man så skal, for jeg har i hvert fald ikke plads til både at have sne og en masse poser. Nej, men det har du ret i, Stine. Du har fuldstændig ret, men du er nødt til at følge hende der på Instagram. Er du sindssygt, du vil elske hendes hjem. Jeg må lige finde ud af, hvor hun hedder til dig. Nå, vi går lige og oser lidt meget. Stine, som sagt, der har savnet Stine så meget. Ej, Stine, jeg havde altså købt en halskæde til dig. Og den har jeg glemt. Jeg har glemt den derhjemme. Ej! De store her. Ej, tre. Ej, der sparer der også noget, Stine. Ja, der er i hvert fald en stor, kan du, eller lidt højere, jeg ved det ikke. Ja, men... Ej, du har da så meget ret, Stine. Den her rum, eller hvad? Nej, det er en anden en. Hvorfor kan man ikke se, hvad der præcis er den der? Og det kan jeg da godt se. Det er en lille en, den koster kun 100. Ej, det var nok bedre, Stine. Men tror du lige, vi skal vende med det til slutningen, hvis vi også skal ind og spise, så går det rundt? Det er den vej til parkering. Ja, det er rigtigt. Ej, Stine, prøv lige at se det her sushi-sæt. Ej. Det er simpelthen for cute. Og det er ikke engang, fordi det er dyrt, jo. Og Stine, den derovre, ikke? Den er altså også helt vild med. Ja, jeg synes, den er super sød. Stine, hvad er det her til? Jeg går ud fra, det til noget altså, er flasker. Er det til shots, der, eller hvad? Jeg tror ikke kun shots, jeg tror, den er salten, så du kan lave drinks. Ej, hvad den sej. Nu drikker jeg jo ikke så meget, men jeg skulle lige sige, at den var super sej. Men Stine, jeg er nødt til at optage det hår bagfra. Og jeg skal lige sige, at det er ikke hair extension, Stine har. Det er hendes eget hår, Stine. Wow. That's my daughter. Så. Jo. Så har vi lige fundet et sted, hvor man bare selv tager noget mad og betaler her på kassen. Det er også meget spændende at se, hvad der er. Det ser ret lækkert ud. Der er alt muligt lækkert her. Stine har flere gange vist mig stedet herinde. Vi har bare ikke rigtig sådan spist så meget herinde. Så jeg kan jo rigtig godt lide nudler. Så jeg skal jo helt klart have nogle nudler. Og så vejer de maden. Så man betaler faktisk kun for det, man tager. Og så er der et eller andet lækkert sovs her, som jeg synes ser lidt lækkert ud. Så. Det er ikke fordi, der mangler noget. Der er bare alt muligt lækkert mad her. Så kan man også lige tage en lille forårsrulle her. Og så er der en bajer. Det ser så smart lækkert ud her. Åh, det ser godt ud, Stine, Susanne. Jeg driller Stine, fordi hun hedder Susanne til mellemnavn efter mig, det smukke barn der. Ja, vi må ikke snakke om alder, vel, Stine? Nej, ja. Stine siger, hun er 25, så den køber vi. Så er der lidt kylling og lidt pasta. Og lidt salat. Jeg tænker måske, vi skal tage lidt salat. Det kunne måske være meget godt med lidt salat. Du ved, jeg prøver på at være en lille smule sundere. Så ja, det vil nok være meget godt med lidt salat. Og lidt gulerod.
Det kan man ikke få nok af. Lidt ærter. Lidt majs. Majs er bare altid godt. Og lidt fetaost. Fetaost kan jeg også godt lide. Kan vi tage noget pasta til dig, Mina? Åh, hvad er der mere? Der er godt nok mange ting. Lidt ananas. Det kunne da også være meget lækkert at smage det. Så går vi lige videre herop. Der er soltørre tomater. Der er creme fraiche dressing. Det er lidt svært at vælge. Jeg tror, det her. Er det ikke creme fraiche? Eller? Ej. Det er fordi, jeg er lidt i tvivl om, hvad finder der light. Nå, det er det nok begge to-agtige. Smager lige lidt her. Så. Tag lidt på herop. Skal jo have noget at spise. Der er broccoli. Ej, det er altså også nødt til at smage lidt af. Broccolisalat. Okay, Sand, nu tror jeg snart, du stopper. Nu tror jeg snart, du stopper. Ej, der er de der krokonger, eller hvad det hedder. Krokonger, jeg kan ikke snakke. Bare glem det, ikke? De er altså også bare gode. Så tror jeg, hvis nok jeg stopper her. Ja, vi er også noget vejs ende. Så er det smukke Stine med det flotte hår, der er i gang med at øse mad op. Og her kan jeg se min mad. Jeg gav 162 kroner for de her to sodavand og det her mad. Så det synes jeg er okay pris. Nu skal jeg se, hvad Stine har købt. Hvad har du købt, Stine? Skal du lige have salt på? Ja, jeg er en salt gris. Jeg tænker, det godt kunne bruge salt. Du har i hvert fald tøjris og blæksprutring, kan jeg se. Nej, det er en løgring, tror jeg. Løgring, okay. Og så har du tøjet... Jeg har bare det forskellige kylling. Ja. Og ris med kylling. Jeg tror, det er noget rødkage, panangkage. Og så var lidt salt. Så dejligt ud, og jeg har jo taget mega meget, Stine. Nå, jeg skal altså lige smage den her, Stine. Der er altså rejer den her. Ja. Så den ser lidt voldsom ud. Ej, Stine, den her, ikke? Må jeg have den? Der er så rej. Du er ligesom for til at sætte rejer. Ej, vi er rigtig gode, mor. Ja, det er altså mops. Og normalt, altså går jeg ud fra, at det er en eller anden form for miniudgave af det. Nå. At det der, det, det der operation, sådan lægespil, og det er sådan en miniudgave. Jeg tror, ej, hvor er det sjovt. Ej, det er meget sjovt. Sofia har lige haft sådan lidt stort. Det skulle være meget sjovt, måske, når man er på ferie. Ja, nu skulle bare lige se, hvad det var. Altså, som sagt, her er jeg jo en meget, meget kreativ barn derhjemme. Så du må altså lige sige, Stine, hvis du ser et eller andet, Sofia skal have hun efter klage. Det skal klage. Altid klage. Prøv ja. Se, der er det store. Åh, ja. Jeg ved så ikke, hvad man kan lave det i miniudgave, det der. Men... Åh, ja, det kan jeg godt se. Men det var meget sjovt, det var i miniudgaver, ikke? Ja, Monopoly og sådan noget. Ja, ej, det er altså meget sødt, hvis man har en rigtig sød dagplejemor. Ja, jeg synes også bare, sådan en... Åh, det kan jeg godt se. Det er altså virkelig cute. Ej, du er så med, mor. Jeg er også meget. Jeg spiste ikke engang op. Stine, hun spiste rum og stup. Men Stine, hun træner også. Altså, hvis jeg havde en numse som Stine, ikke også, så ville jeg skrige af glæde. Må vi se din numse? Og det kan vi ikke. Du har lang frak på. Stine, vi skal finde noget klæde, så bliver Sofia altså happy, når jeg kommer hjem. Hvad? Skal du have en bams? Nej, jeg glemmer, at du filmer. Skal du have en lille bams, Stine? Åh, du er min lille, det er jo min første fødte, Stine, ikke? Ja, men det er bare i orden, du elsker bamser, så ved I det. Stine er fan af bamser. Jeg sad jo og var så fordi mor, ting jeg ikke ved, det Stitch er jo min, altså yndlings... Ej, er det? Ja, jeg har, prøv at spørge alle, Simone ved det godt, det er min aller yndlings. Det er så sjovt, Sofias yndlings også. Og Sofia køb Stitch? Ja, og det er ærgerligt, jeg ikke vidste, fordi jeg har haft alt muligt nattøj med det, jeg har smidt ud på Primark, fordi jeg købte alt lige da jeg kom til London, og så ender det jo med, at man lige på sigt ikke rigtig bruger det så meget. Nej, det vidste jeg da ikke, for Sofia elsker også Stitch. Jeg har også Stitch til Ellie, tror jeg. Nå, men hun er altså også vild med Ladybug. Ja. Hun har begyndt at se meget Ladybug. Men var det ikke også Michelle, der var vild med Ladybug? Jo, det er hun. Hun griner også, da jeg sagde det til hende. Hun sagde, ej, det er lidt pine, det kun er et par år siden.
6-7 år siden Ladybug kom frem, måske. Nej, det var ikke meget sjovt. Men ja. Ej, her er alt muligt. Ej, indrøm lige, mor, den her køl. Åh, skal du have den, Stine? Nej, den er virkelig sød. Du er så sød, du elsker bamser. Jeg vil gerne have en Stitch. Jeg blev helt sød på nogle af de ting, Sofie købte. Vil du have en lille Stitch? Så må vi jo finde en lille Stitch til dig. Stefette, kom her, Stine. Jeg tror, jeg har noget til mig. Det har du ikke. Så må vi jo finde Stitch. Stitch bamser. Ej, mor, jeg behøves ikke få mere. Ja, det er ved abesnot, ikke? Klæ, kalder man det. Det ved jeg ikke. Jeg tror, at klæ er mere sådan noget lær og muligheder. Nej. Mor, filmer du? Måske skulle jeg også købe et... Du ved aldrig med din mor. Du må snart kende mig, Stine. Du har kendt mig i hvad? Nå nej, jeg må ikke se, hvor gammel du er. 25 år, siger Stine. Ej, jeg tænkte bare på at købe en blok papir til Malle. Du er den ældste, Stine. Du er min første fødte. Mor, jeg synes, du skal købe den her stikke slok. Hvad er det? En fake skovsnegl. Jeg synes, du skal ligge den, når du tager med Stine her. Ej, jeg laver prank med dem. Også med alle fire. Ej, det der er ej, den køber vi. Det er da heller ikke så galt. Mor, du må ikke lige have en, der er mad. Ej, så lægger han under dynen, de vil skrige, og så laver jeg en prank. 25 kroner, det kan du ikke. Ej, det gør jeg ved, Stine. Jo, men nu skal vi altså også finde det der abes. Du må bare ikke sluge den. Nej, vi spiser den ikke. Nå, okay. Ej, god idé, Stine. Ej, prøv at se, den er meget klam. Måske skal jeg finde noget mere klamt. Men Stine, jeg skal altså finde noget klæ. Altså, du kan jo se, mor, det her det er sådan noget formklæ, men det er jo ikke sådan noget. Nej, det er noget, hun bruger til at sætte op på... Ja, hvis det bare er en elefant, så er det helt sikker på, det her. Hun sætter det op på væggen og sine plakater og sådan noget, ikke? Du ved, hvor kreativ en lille søster du har. Så har det i hvert fald sådan noget. Tænk, de snart skal starte i skole. Fia skal op i 5. klasse, og Malle skal op i 7. klasse, Stine. Jamen, det er helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Var det blevet store, Stine? Ja, du er også blevet stor, skal jeg. Nå, det der er klæge. Her, mor. Ej, godt, Stine. Men det er jo, altså, det er jo ikke billigt. Det her, det er jo sådan noget, hvor er du? Jeg går ud fra, det er sådan noget, her, du mener. Ja, der var klæge, Stine. Klæge, mor, men det hedder jo. Jeg ved ikke, hvad hun kalder. Eller abesnot, det kalder Sofia det da også. Sandt. Jeg ved ikke, hvad det rigtige ord er. Altså, men så vil jeg gerne have sådan en pakke. Altså, den har nok det billigste. Hvem var der i? Fordi Sofia bruger det åbenbart. Selvklækkende masse hedder det. Det køber jeg. Så køber jeg altså en blok papir til Malle, som tegner. Okay. Nå, Stine og jeg vil lige finde fredagsslik. Jeg har allerede fundet lidt til pigerne. Dem her er de totalt fan af. Og, vil du være de der, jeg elsker Malle og Fie altså også? Nej, det er min. Den lyder min yndlings. Jamen, så tror jeg også, jeg tager fire af dem. Fire? Altså, ja. Fire pakker med to? Med hvid, eller ja. Du har to hver? Med hvid. Jeg tror godt, de vil prøve at smage den hvide, Stine. Jeg tror kun, de har smagt den hos med mig i London. Ja, men de kan rigtig godt lide den. Tak. Jeg tror, jeg køber dem til pigerne til fredagsslik. Greens, mor. Den lyder da ikke meget sjov. Ja, altså jeg leder efter noget te, hvor der ikke er koffein i. Fordi jeg skal altså ikke have noget koffein i te, når jeg skal sove om aftenen. Men jeg har hørt, det skal være rød te. Og jeg har ikke så meget forstand på te. Fordi jeg læste egentlig, at der var koffein i de fleste ting. Den her tror jeg faktisk, jeg engang har fået Linda, inden hun døde for mange år siden. Det er også noget sleepy time, står der eller andet jo. Jeg prøver at læse på den. Ja, prøv at læse på den, Stine. Thomas drikker altid kaffe, når han sover. Jeg synes ikke, vi kan læse nogle steder, at den er... Altså, men jeg prøver altså virkelig... Jeg har altså overhovedet ikke sat på... Te? Nej. Nej. Jeg altså... kan godt lide te, jeg drikker det bare ikke. Også fordi jeg elsker te, men så skal der enten lidt sukker eller honning i, og så lidt mælk. Ja, jeg prøver at lade være at putte noget i. Men altså, Thomas elsker som sagt kaffe, inden han sover. Det prøver altså at gå lidt væk fra. Han kan altid sove, også selvom han drikker 10 kopper kaffe om dagen. Altså, jeg vil så også sige, Victor og mig, jeg får ikke nogen effekt af energidrik, selvom jeg drikker den også. Okay. Men der kan næsten ikke være koffein i den, når det er en sove te. Nej, for jeg kan altså ikke se rød te. Åh, der er i hvert fald ikke her, mor. Der hedder Sleepy Time Decaf. Så der er ikke koffein i? Nej, det er i hvert fald, der står direkte på, den er decaf. Altså, der er ej, ikke, ja. Så er det jo den, Stine. Jeg vidste, jeg skulle have dig med i byen, skat. Oh, I'm so happy. Den vil jeg prøve. Jeg tænker, der må være de andre, som også sådan... Søde ting kalder Stine. Ja. Jeg har en sød ind i arvet for min farmor. Har du en for din farmor, Stine? Nå. Nå. Jeg drikker også, der er ikke ting. Jeg vil bare gerne have den til en eller anden dag, når man måske bruger den. Ja. Så kan det være, at man bruger den. Ej, Stine, prøv at se.
Der fik du lige sagt, du var single. Bare sige det. Familie betyder bare, at man skal have børn. Jeg siger ikke mere. Stine, prøv at se den minde lidt om den, jeg lige har købt. Kan du se det? Ja, det gør. Jeg synes, det var søde af dine. Det var med sådan en ske. Ja, det er rigtigt. Vi er som sagt lige i søsterne Grene, mig og Stine. Og det er hyggeligt at gå Åse lidt, ikke Stine? Jo. Det er også lang tid siden, jeg har været på Ros Torv. Nu har jeg jo rejst en hel del, og nu har jeg bare savnet at være sammen med Stine, være på Ros Torv og bare gå og shoppe. Skal vi ikke finde en café og få en kop kaffe sted? Jo. Og så kan du få noget andet, jeg vil godt dykke. Ja, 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 ja. Eller du kan godt lide kaffe latte, ikke? Jo, det er hyggeligt. Kunne være så hyggeligt. Jamen så lad os gøre det. Ej, prøv at sige det der, Stine, er det ikke søde? Jeg har faktisk tænkt tit at købe, mor. Man går pynt med dem. Ja, hvis en veninde har fødselsdag, og så købe. En kur? Ja, jeg må også bare gave, og så sådan en med en sløjfe på. Eller jamen, de er simpelthen så søde, dem der. Jeg synes, de er vildt cute. Jamen, det er rigtigt. Hvad er det for øje på, Stine? Bare ikke, det er skidt i dem her. Åh ja, altså man kan få rigtig meget. Når du er der. Man kan få meget billigt herinde, ikke? Altså, jeg ved godt, du er der, mor. Hvis ikke er YouTube med. YouTube er altid med, Stine, så ved du det. Og fandtes YouTube, da du var barn, ikke også? Jeg ved hele vejen. Så har du været optaget, fra du var født. Så er vi lige her ved Vivaldi, og vi skal lige have en kop kaffe. Og jeg nu har jeg lovet, Stine, vi deler et stykke kage. Altså, du tror ikke, vi har den største gulerodskage. Stine, så tager vi og deler æste gulerodskage. Ja. Hvad vil du have? Chai-latte eller kaffe? Jeg kigger, om jeg overhovedet skal have noget, mor. Det skal du da. Cola Zero måske? Nej, hvor jeg har lidt af min anden. Hvad? Han er lidt tilbage af den anden der. Og bliver så mæt af det der. Jeg ser lige, hvad de har. Ja, se om der er et eller andet. Nå, nu har mig og Stine snart delt et stykke gulerodskage. Det er faktisk Stines yndlingskage. Ikke, Stine? Ja. En af dem i hvert fald. Fordi som er på den her video, husk at give den et like, abonner, og så ses vi snart igen. Hej hej.